hvad så i dag, der skal spille noget Phasmophobia igen, så... Nå, vi starter lige med at finde ud af, hvad for et rum den er i. Oj. Nej. Jeg tænker, her er et godt sted. Men er det dig, der har tændt en vandhane? Hvad? Er det dig, der har Nej, tændt det er den. Jeg hørte det godt, da jeg var derinde, og du stod og kiggede, da jeg så kameraet, der startede den. Vi har ikke dots, vi har ikke fingerprints. Temperatur har vi heller ikke rigtig. Og vi har heller ikke EMF-måler før. Den skifter lidt. Det er det eneste bevis, vi har på spøgelser lige nu. Den har lige gået hen der. Jeg har ikke fingerprints, men jeg tænker vel, det tæller. Ja, det kan vi godt. Snak med den. Ja, skal jeg tale? Jeg er bare begyndt stille og roligt. Pillede den ved noget. Ej, ghost op! Please, vi... Jeg fik det fandme. Dots! Er du sikker? Den håndter, den håndter. I know. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Den håndter. Og prøv at løbe med mig. Ja. Den er der. Du ser den godt. Ja. Jeg døde åbenbart. Jeg ved ikke lige hvordan. Løb. Har du gjort? Jeg tænker, det er Phantom. Jeg er ikke helt sikker, hvad? men jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er den der eller den der. Jeg tror, det er en Phantom. Okay, skal du lige ind? Okay, jeg trykker. Den var fandme sur, den der. Det er en ting, der er helt sikkert. Holy shit. Okay. Kom nu. Men jeg ved faktisk ikke lige helt, hvordan den døde. Jeg så det faktisk ikke lige helt. Så sætter vi bare op der, hvor vi altid sætter. Over 5, over 5! Ja. Over 5! Jeg kan ikke sprinte. Jeg har sådan night vision kamera med. Altså, Den håndede lige. Eller jeg ved ikke, om det var hånd, men den er fandme sur. Den er fandme aggressiv, mand. Wow, den væltede et helt billede, bro. Ej, den er hurtig. Hvor er du helt? Sig, den skal skrive noget i bogen. Skriv noget i bogen for os, så vi ved, du er her. Vi er ikke ude på, hvad er ondt. Er du klar til en løbetur? Hvad så, tykke? Kan du lære at løbe lidt mere? Den er skreven. Den er stadig skreven. En hvad? Og der har... Jeg tror, det er Uni. Jeg gætter Uni. Det var tvillingerne! Nå, vi ses alle sammen. Husk at subscribe. Og ja, vi har haft 2 gode games. Det var rigtig godt. I hvert fald, vi skal have 2 likes på. Ja, i hvert fald 2 likes. Det er en ting, der er helt sikkert. Ha' en god dag alle sammen, eller hvad fanden, hvornår I ser den. Hej hej! Rolling one.